Vi skal tale om offermentalitet i dag. Og den her lille video, den er sådan set inspireret af en kronik af fatteren Aminia Tønnesen, som bekender sig som muslim. Og hun tager problematikken op omkring, hvorvidt hovedtørklæde er påbudt i Koranen eller ej. Og det er sådan set slet ikke det, jeg skal snakke om i dag, men jeg skal tale om det, som hun også nævner i sin kronik, om hvad Koranen siger om det personlige ansvar. Og det er sjovt nok noget af det samme, som Bibelen siger. Så jeg har jo været inde på MeToo-bevægelsen og krænkelseskulturen i nogle af de videoer, jeg har lavet, og specielt en her for nylig. Og der betoner jeg selvfølgelig også det personlige ansvar frem for offergørelsen, fordi jeg synes, at det er det, der bliver betonet så meget, det er det med at ligesom at være et offer. Aminia Tønnesen, hun skriver sådan her i sin kronik i forbindelse med nogen, som hun mener forvalter Koranen forkert, og ikke selv tager ansvar for de råd, de bliver givet, og som ikke selv undersøger, om det faktisk forholder sig sådan i Koranen, som de bliver rådgivet til. Og hun citerer her nogle udsagn, som jeg lige vil nævne her. Og det er sådan noget, hun har hørt igen og igen, siger hun. Og der står sådan her: jeg spørger den og den til råds, og hvis han fortæller mig noget, der ikke er korrekt, er det ham, der skal stå til regnskab for det på dommedag. Det er ikke mit ansvar. Og hun skriver så videre, at man kan hverken frasige sig ansvaret for egne handlinger, eller påtage sig ansvaret for andres handlinger. Og det står i Koranen 2:81. Og endvidere så siger hun, at Koranen advarer imod ukritisk at efterabe andre, uden selv at undersøge sagerne til bunds. Går vi til Bibelen, så står der sådan her i Apostlenes Gerninger. Der står, at de modtog ordet med megen velvilje og granskede dagligt skrifterne, for at se, om det forholdt sig sådan. Så det at ty til offergørelse af sig selv og ikke tage ansvar for ens handlinger, det er virkelig et stort problem i vores kultur. Og hvordan er det så blevet så almindeligt, at man ikke selv skal stå på mål for sin valg? Hvordan har den umyndiggørelse af voksne mennesker snedet sig ind? Og nu her satte jeg det lidt i relief til det, som hun nævnte, både fra Bibelen og fra Koranen, fordi jeg tit perspektiverer lidt, også i forhold til kristendommen. Men er det ikke ens eget ansvar, hvis man for eksempel lader sig lure af en svindler, for eksempel? Og så tænker jeg så på, for nogle år siden, der skulle jeg købe nogle stole til en restaurant, og jeg gik ind og bestilte stole på nettet for 60.000 kroner hos en forhandler, som jeg synes virkede tilforladelig og professionel. Det viste sig så, at han snød mig, og på trods af gentagne løfter om levering, og jeg snakkede med ham flere gange i telefonen, og han blev mere og mere ubehagelig, og leverancen kom aldrig. Det var en virkelig svær situation. Jeg synes, det var virkelig ærgerligt og groft, altså. Og egentlig så har man bare lyst til at sagsøge sådan et firma, men det går jo tit sådan, at man gider ikke rigtigt at foretage sig noget, for det vil tage så lang tid, og det koster en masse penge osv. Så han gik glad med mine 60.000 kroner, og jeg fik ingen stole. Men så tænker jeg jo sådan her, hvad kan jeg lære af det? Og når vi sådan nærmere eftertanke, så tænker jeg sådan her, jeg havde faktisk en indkøber, som jeg kunne have trukket på, som er dygtigere end mig til at orientere mig på nettet og netop fange de her brodne kar. Så der fik jeg en lærestreg for livet om at være mere forsigtig og spørge nogle mere kyndige folk til råds, inden jeg spildte 60.000 kroner på ingenting. Er det ikke ens eget ansvar, at man for eksempel underlægger sig en chef på en arbejdsplads? Altså man kan jo bare sige op, tænker jeg.
og forsvinde, i stedet for at gøre en kæmpe sag ud af det. Og igen, jeg arbejdede på et tidspunkt i en virksomhed, hvor jeg synes der var forhold, som var vanskelige at navigere i. Og det endte med, at jeg sagde min stilling op, fordi jeg ikke kunne holde det ud mere simpelthen. Og i den tid, jeg havde været der var der faktisk mange gode ting. God løn og gode frie arbejdsforhold, og det nød jeg rigtig godt af. Men de ting, de blegnede ligesom i de andre følelser, som endte med at tage mig væk derfra. Og det er jo nok tit det, der sker, at den krænkelse eller den følelse af uretfærdighed, den vokser så meget inde i os, at vi glemmer vores eget personlige ansvar, og glemmer måske at være taknemmelig, også for det, der var godt. Og jeg sad sådan lidt tilbage. Jeg har jo givet mit liv til Gud, da jeg var 19 år, så det er mange år siden. Så det er ham, der bestemmer over mig. Så der var en dag, hvor jeg sad sådan lidt stille derhjemme, og så kom det sådan til mig, at så havde Gud egentlig bedt mig om at stoppe på den her arbejdsplads. Og det vidste jeg bare med det samme. Overhovedet ikke. Han havde givet mig det her arbejde, og det var mig selv, der havde stoppet det her arbejde, på grund af den her følelse af uretfærdighed, som voksede i mig. Og jeg kunne ikke lade være med at ringe til min tidligere chef, og vi tog en frokost sammen, hvor jeg simpelthen bare sagde til ham, som det var. Ved du hvad, altså, Gud har ikke bedt mig om at stoppe her, og det har du absolut ikke noget ansvar i. Så jeg ligesom tog bare ansvaret på mig, og sagde, det er jeg bare virkelig ked af, fordi det gik rigtig godt, så længe jeg var glad, og det kørte derudad. Men da jeg så begyndte at få nogle ting ind i mit hjerte, som ikke var så godt, jamen så kom der lidt kurre på tråden. Og det endte med, at vi skilte som gode venner, og vi vidste begge to, at det løb var kørt, og vi var videre. Ting kan føles virkelig uretfærdige, og man kan føle, at man har retten på sin side, når følelserne vokser inde i en. Men man har stadigvæk altid ansvar for sine egne handlinger og sin egen væremåde. Er det ikke ens eget ansvar, at når man bliver medlem af et parti eller en kirke, hvor man så til sidst af en eller anden grund ikke har lyst til at være mere, jamen er det så ikke ens eget ansvar at se at komme afsted derfra? Og så måske ikke påpege alle de fejl, der var, men egentlig bare tænke, jamen jeg var der frivilligt, og døren stod åben, jeg kunne altid gå ud derfra, men jeg fik jo nok også en benefit ud af at være der, jeg fik jo nok mange gode ting, mens jeg var der. Jeg tænker sådan på min tid i kirkemiljøet. Der var ofte en del mennesker, som kom til os, og som syntes, at den kirke, de kom fra, de havde de fejl, og der var ikke grænser for, hvad de kunne fortælle af ting, hvor den forrige præst eller nogen fra den forrige kirke havde gjort en masse fejl også over for dem. Og vi lærte heldigvis på et tidspunkt, at, undskyld udtrykket, men prøve at skræmme de her mennesker væk. Og nærmest, fordi vi vidste bare, at det samme kom til at ske med os på et eller andet tidspunkt, jamen så kunne de ikke lige lugten i det bageri. Og så var de videre til den næste instans. Så at nyde godt af et miljø i overvis, og så optræde som offer efterfølgende, når man ikke længere gider at være der. Altså det er ikke særlig okay. Så det er meget bedre at se tingene lidt mere nuanceret, og måske også være lidt taknemmelig for det, som man egentlig fik, og måske også bære over med nogle ting, fordi man har jo altså også selv fejl. Man kan også bare gå videre. Altså, som jeg sagde før, døren er jo ikke låst. Altså, der er ikke nogen, der står og spærrer døren. Og faktisk, når man skal se det lidt fra indefra, og den side, hvor man kigger ud på sådan nogle mennesker, jamen, så er det ofte en lettelse at komme af med nogen, som er utilfredse, og som har den her offermentalitet. Ja.
så tænker jeg sådan endeligt, altså er det ikke ens eget ansvar, hvis man optager et lån for eksempel, eller man underskriver en kontrakt, og man ikke læser det med småt. Jeg har tit hørt folk brokke sig over, jamen altså, så står der det der nede for nede, når vi bliver bare snydt og alle mulige ting, men det er jo altså ens eget ansvar at læse en kontrakt. Også det med småt. Og så tænker jeg også på det her med fortrydelsesret. Jeg kan da huske, at vi har stået i en situation, hvor vi solgte et hus, og når man så, I ved godt, hvordan det er, når man ligesom har ventet et stykke tid på at sælge et hus, og så, yes, nu har de skrevet under. Og så kommer lige den der bagefter, der er lige 6 dage, eller 7 dage, eller hvor meget det er, hvor de kan fortryde det her. Og egentlig er det bare, synes jeg, en rigtig dårlig ting, fordi der er jo en grund til, at der er en myndighedsalder. Altså, man regner ligesom med, når man er 18 år, jeg ved godt, det er ungt, og man har ikke al erfaring i verden, men man kan trods alt stemme, og man kan skrive under på ting og så videre, så det er jo egentlig en meget god ting at lære, at man må tænke sig om, før man skriver under på en kontrakt. Og det med en fortrydelsesret, og altid ligesom have en eller anden bagdør, eller i det hele taget den mentalitet, at man ikke skal tage fuldt ansvar for sine handlinger. Det er egentlig, synes jeg, en irriterende ting. Altså, ja. Så man kan ligesom spørge, hvorfor umyndiggøres mennesker i vores samfund? Altså, hvorfor umyndiggør vi mennesker? Altså, det er da ikke noget, der styrker vores selvværd, at vi ikke får lov til at tage ansvar selv. Altså, det er jo netop det, der modner os, de dumheder, man laver i livet. Altså, at man kan ved, at når jeg skriver under på det her, så er det mit ansvar, og så skal jeg tænke mig godt om, og så skal jeg spørge nogle rådgivere. Og hvis jeg så tager den her beslutning, hvilket er godt at lære, at man tager en beslutning, og man handler på det, man tror på, jamen, nogle gange bommer man den jo. Nogle gange er man ikke så klog, som man troede, man var. Jamen, så lærer man af det, og så bliver man klogere med årene. Det er også derfor, man ikke skal sige folk op, når de bliver 50 år, men man skal bruge det grå guld. Fordi det er dem, os, som har noget erfaring, og som ved alle de dumheder, vi har begået. Så er vi blevet klogere med årene. Og det kan man lære noget af. Ja. Yeah. Jeg synes egentlig, når jeg opsummerer alt det her, jeg lige har siddet og sagt, så er der sådan et spørgsmål, som jeg egentlig selv synes er fornuftigt, som man bør stille i enhver af de her offersituationer, som man hører om det ene og det andet, og jeg følte det, og jeg følte det. Jamen, der er egentlig kun 3 ord, synes jeg, som er relevante, hvis man sådan er helt hardcore og kommer helt ind til benet. Og det er, blev du tvunget? Blev jeg tvunget til at være på min arbejdsplads? Blev jeg tvunget til at være i denne her forening? Blev jeg tvunget til at have noget med de her mennesker at gøre? Det er faktisk det, der afgør problematikken om, hvorvidt andre kan stilles til ansvar for mine egne handlinger og beslutninger. Det er jo ikke relevant at retfærdiggøre sig med, at jeg havde en følelse af frygt i en situation, eller jeg ikke følte, at jeg ligesom kunne gå ud af situationen. Og altså det at komme, for eksempel, når man hører sådan her noget, der foregår, altså at man kommer 20 år efter, at man for eksempel er blevet inviteret med en kollega hjem, og så påstår man, at man er blevet tvunget til noget, når døren stod åben, og der var ikke nogen, der tvang en i virkeligheden. Jamen det tenderer jo faktisk lidt hysteri. Altså, man gik frivilligt med hjem. Døren blev ikke låst. Der er ikke nogen, der tvang en til noget. Jamen, det eneste relevante spørgsmål, det er jo, om man blev tvunget til noget, og det er det, der afgør, om der er sket en forbrydelse eller ej.
Så den mistænkeliggørelse omkring, jamen jeg fik pludselig en dårlig følelse, da jeg sad hjemme det sted. Jamen det kunne jo godt være, hvis man gik med en hjem, som var lidt ved musikken, så kan det godt være, at man har ligesom fået en god aften, og man selv har været med til at hype stemningen lidt op. Og så lige pludselig får man en ubehagelig følelse. Og så er man bare det offer, og starter en kæmpe MeToo eller krænkelsessag. Og det synes jeg bare, der er virkelig brug for at blive sagt igen og igen. Eller som jeg refererede før fra Amina Tønsens kronik, at nogen spurgte nogle andre til råds. Og derefter så klandrer de personen som ansvarlig for deres handling. Jamen det svarer jo til, at for eksempel en psykolog eller en præst eller en eller anden velmenende person efterfølgende skal tage ansvar for alle de menneskers adfærd, som de har givet et velmenende råd i en samtale. Altså, jeg tænker sådan for eksempel en parterapi, hvor man måske siger til et par, det vil faktisk være godt for jer at komme lidt væk. Altså, kunne I ikke tage en weekend alene uden børn eller sådan noget, hvis deres forhold det virkelig er i krise. Og når parret så gør det, så går alt galt. Altså, for eksempel, hun begynder at sidde, de sidder og taler fortroligt sammen, og hun begynder at dele noget fortroligt med sin mand også om, hvad hun er utilfreds med, som vi kvinder jo er rigtig gode til. Og så ender han simpelthen bare med at sige, men det gider jeg ikke at høre på. Altså, tænk, hvis han forlader hende der. Så tror jeg ikke, at det bare er én gang, jeg har hørt. Jamen, vi skulle aldrig have været taget afsted derhen. Og sådan ligesom underforstået. Se nu, hvor galt det gik. Men altså, man bliver nødt til at tage ansvar for sine egne handlinger. Så tænker jeg på sådan, ikke engang skat. Altså, skat. Ikke en skat, men skat kan man få til at tage ansvar for et råd, de giver. Altså, jeg har engang prøvet, at vi skulle ligesom have et eller andet forhåndssvar på et eller andet omkring et skatteforhold. Jamen, man kan godt få noget at vide, men det holder ikke, hvis man kan ikke køre en sag på, at man har ligesom sin ret, at man har fået et råd på et eller andet tidspunkt. Ingen gang de vil tage ansvar for et råd, de har givet en. Det kan også godt være, at nogen vil sige, at der er ubalance i magtforholdet, for eksempel med en psykolog eller en præst, og så er der en svagere part, som sidder, for eksempel det her ægtepar, som sidder hos en psykolog, som ligesom sidder og fortæller dem, hvad de skal gøre, ligesom. Men hvis de personer var myndige selv, og selv frivilligt har spurgt om det her råd, jamen så fratræder det altså ikke ansvaret for ens egen handlinger. Det gør det bare ikke. Forleden dag, der hørte jeg om en fyr, som var ved at tage kørekort, og som oplevede, at kørekortlæreren han var direkte ubehøvlet og grænseoverskridende over for ham, og den her unge person følte sig bare virkelig utilpas og stod i et valg. Hvad skal jeg? Altså, nu er jeg snart færdig med det her kørekort. Skal jeg sige til ham her, at jeg ikke vil finde mig i den her måde, han er på, eller skal jeg bare finde mig i det, eller hvad skal jeg gøre? Han kunne jo også bare vælge en anden kørelærer, men det var sådan lidt besværligt. Han valgte så simpelthen bare at sige, at det her vil jeg ikke finde mig i. Og det endte med, at han bare fik sit kørekort i god ro og orden, uden problemer, og han havde faktisk vundet en personlig sejr, fordi han faktisk havde sagt fra over for nogle ting. Så ting kan altså godt løses nogle gange på en lettere måde, end hvis man bare går i offer og løber skrigende ud og fortæller hele omverdenen, hvor meget man er blevet forurettet. Det er ikke altid nødvendigt at gøre. Og desværre så kan man jo ikke afskaffe alle dårlige og uretfærdige mennesker, som potentielt vil fornærme en. Altså, de vil altid være der. Så hvis man vælger at leve som et offer for andre menneskers adfærd, så vil det faktisk præge hele ens liv. Og det synes jeg har set, at mennesker de kan blive bitre, og
de kan blive fyldt med negative følelser, og hvis man ligesom prikker lidt til det, og prøver ligesom at sige, jamen, der var måske også en anden side af det her, jamen altså, det er bare altså no-go. Men altså, vi kan ikke få alle negative mennesker med væk. Der vil altid være noget, man støder ind i. Så jeg vil da anbefale, at man får lidt højere til luftet, og man egentlig kan klare lidt modgang. Ja, altså både med en selv, men også med andre, stoppe den offergørelse. Altså, og så selv kigge lidt indad og tænke, jamen, hvad kunne jeg selv have gjort i den her situation? Der er simpelthen så mange, og jeg synes jo lige i øjeblikket, jeg tænker meget på mange af de mænd, som er blevet kørt af banen og offentligt tilsvinet, fordi andre ikke vil tage ansvar for deres egne liv. Og det er så nemt at bare sige, jeg er blevet krænket, jamen så får man jo så bliver man straks belønnet. Men det synes jeg ikke skal belønnes bare sådan. Og opfattes som en krænkelse, bare fordi det er en følelse. Så er vi selvfølgelig nødt til lige at kigge på, hvad er en reel krænkelse? Og det er faktisk meget komplekst. Fordi i nutidens forståelse, så er det faktisk alt fra at fornærme nogen, til at begå direkte overgreb. Jeg mener, man bør skelne imellem decideret krænkelse som et overgreb, og så en følelse af krænkelse. Fordi når man bruger ordet krænkelse i forbindelse med en følelse af krænkelse, så forvirres begreberne faktisk. Altså man kunne måske, i stedet for at ligesom bruge det her ord krænkelse, eller ligesom føle sig som et offer med det samme, så kunne man måske i stedet for bare sige, jamen, jeg er egentlig bare blevet lidt fornærmet her, eller jeg føler, at mine grænser er blevet overskredet. Det er jo enhvers ret at gøre. Fordi det er jo det i virkeligheden er. Det er jo ikke altid en krænkelse i ordets juridiske forstand, og det kan ikke opklares mange af de her situationer, fordi den ene mener det ene, og den anden mener det andet. Så når der ikke er et direkte bevisførelse, så er det meget svært at tale om en forbrydelse. Og faktisk den offermentalitet, som jeg her taler om, det er jo sådan set noget, vi kan sammenfatte i et begreb. Ikke bare krænkelse, men en krænkelseskultur. Og en kultur, det er noget, der er lidt svært at sådan få til at tage og føle på. Men jeg synes, at måske man kunne sætte en definition på en krænkelseskultur. Sådan i al sin enkelhed faktisk. Altså, man kunne sige, at det var sådan en tilstand, hvor man føler sig tilsidesat, eller man har en ubehagelig følelse i samværet med andre. Og man dermed gør sig selv til et offer, eller bruger det som argument for, at det er de andre, der er noget galt med. Desværre er det jo også tit sådan, at det ikke er nok med, at man selv føler sig som et offer. Man kan også bruge den her følelse til at angribe dem, som man føler sig som ofre for. Og nogle gange, så kører det bare sporet. Og jeg vil bare sådan ønske, at vi kunne få noget fornuft ind i den krænkelseskultur, som har fået så meget opmærksomhed. Og vi kunne få de, som reelt har krænket andre, gjort ansvarlige igennem retssystemet. Så de sager, de kunne blive afgjort på et reelt grundlag, og ikke bare, hvad den ene og den anden mener og føler, og hvad der bliver ligesom udbasuneret i det offentlige rum på baggrund af de her følelser. Så lad os få lidt fornuft ind i den her krænkelseskultur, og lad os få skilt det ene fra det andet. Det var, hvad jeg havde i dag. Tak fordi du lyttede med.